Ej, kan du vise mor, hvor god du er til at gå på line? Kan du det? Må jeg se? Ej, hvor er du god til det. Det er simpelthen... her hold balancen der. Hold da op. Det er den, ja. Hvor skal jeg passe på? Ja. Kom, troldmanden. Ej, du er god til... Er det myrer? Har du det? Okay, skat. Du er god til det. Det er godt, troldmanden. Far, og du hælder min Ja, for blå cykel, blå løbehjul. Ja, den skal vi jo køre på lige om lidt. Ikke også? Hop. Bum. Hop. Det var godt. Kan du sige hej, hej, mor?